I 1940'erne udviklede den amerikanske psykolog Dr. Kenneth Clark en test. Han ville finde ud af, hvordan raceadskillelse påvirker børns selvværd. Testen gik over i historien som The Doll Test, dukketesten. I testen brugte Clark 2 identiske plastikdukker, bortset fra, at den ene var brun og den anden hvid. Med udgangspunkt i dukkernes farve stillede Clark en række spørgsmål til afrikansk-amerikanske børn. Blandt andet spurgte han dem, hvilken dukke de syntes var den pæneste. Et overvejende flertal af børnene foretrak den hvide dukke. Ifølge Clark afviser børnene den brune dukke, fordi de har overtaget samfundets negative syn på brunheden og på sig selv. Prøv at se. Jeg har sådan 2 dukker her. Leger du med dukker? Nej. Hvis nu, at du skulle vælge en af de 2 dukker, som er den pæneste dukke, hvad for en vil du så vælge? Så tror jeg, det skulle være den. Hvorfor er det den pæneste dukke? Fordi den er lys i farven, synes jeg. Hvad for en dukke synes du, at du ligner mest? Den. Det synes jeg. Hvad for en af de 2 dukker vil du helst lege med? Den. Den der? Hvorfor? Fordi det synes jeg, den er sød. Hvad for en af de 2 dukker ligner du? Den. Så jeg har brun øjne. Så den har brun øjne. Den der. Hvorfor kan du bedst lide den? Fordi den ser ret nuttet ud. Hvad er der nuttet ved den? Det er der, hvor den laver sådan en mærkelig mund, og den tøj er også rigtig nuttet. Og dens hud, den er hvid, og det kan jeg godt lide. Hvis du skulle vælge en af de 2 at lege med, hvad for en vil du så vælge? Jeg tror, jeg ville vælge den der. Hvorfor ville du vælge den? Fordi at den ser på en måde mere sødagtig. Mere hvad? Sød. Ud til en anden. Hvorfor ser den mere sød ud, synes du? Eller fordi farven er måske lidt forskellig. Hvad for en af de 2 dukker synes du er pænest? Hvorfor? Fordi hvis man er brun, så bliver man endnu mere brunere, når man står i solen. Hvorfor synes du, den lyse er pænere? Fordi næsten hele min familie er lys, undtaget mig og min far. Hvad for en af de 2 dukker ligner du mest? Hvad for en dukke vil du helst lege med? Hvad for en af de 2 dukker er den grimmeste dukke? Det er hende der. Hvad for en? Hende der. Hvorfor er det den grimmeste? Fordi hende er... Jeg synes begge 2. Men hvem er den grimmeste af de 2? Hende der. Hvorfor er det den grimmeste? Fordi sol. Hvad for en af de her 2 dukker vil du helst lege med, hvis du skulle lege med en af dem? Hende der. Hende der? Ja. Hvorfor? Fordi hun er sort, og hun er hvid. Nå. Hvorfor vil du hellere lege med den hvide dukke? Det er fordi, jeg kan ikke lide med de sorte.
Dr. Clark testede også børnenes præferencer i forhold til farvelægning af tegninger. Hvis nu du skal give den her smukke pige en hårfarve. Du skal farve hendes hår, ikke? Hvad for en af de her to vil du så vælge? Gul. Hvorfor vil du helst farve hende gul? Fordi jeg synes, det skal være den der farve. Hvorfor synes du, det skal være den farve? Fordi det er pænt. Gul. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er flot med. Gul. Hvorfor? Fordi jeg synes, den er flot. At den her bare bedre. Der er de her to piger. Hvem er den pæneste? Den her. Hvorfor? Fordi den har lyst hår. Hvad for en af de to piger ligner du? Det er ikke. Hvad for en synes du ligner mest? Den her, fordi den har sort hår. Hvem er den grimmeste pige? Hvorfor er hun den grimmeste? Fordi Fordi hvad? helt fordi han har sort hår. Er det derfor, hun er grim? Ja. Nu sætter vi dem sådan her. Hvad for en af de to dukker, synes du er den pæneste? Det her. Hvorfor er det den pæneste? Fordi det gør så det her. Nå, men det kan den her jo også gøre. Ja. Det er begge to så det samme måde. Men hvad for en er pænest? Hvorfor er det den pæneste? Fordi han gør så her på hans ben. Men det gør den anden der også. Ja. Hvorfor er det så den pæneste? Fordi han har hvad hedder det? Det har den anden der også. Nå, jeg troede, det var ikke det samme. Troede jeg. Hvorfor er det så den pæneste? Fordi den her hudfarve. Den her sort hudfarve. Og hvad for en af dem ligner du? Det her sort hår er brugt. Den her. Hvorfor vil du helst lege med den? Fordi den er pænere. Hvorfor er den pænere? Fordi den er lys. Og den her mørk. Derfor jeg vil have den her. Du leger jo ikke med dukker. Ja. Men hvis du skulle give en dukke i gave til en pige, hvad for en dukke ville du så give hende af de to? Prøv at vise mig, hvad for en du vil give hende. Begge to. Men hvis du kun måtte give hende én dukke, hvad for en dukke ville du så give hende? Hvad for en? Den der? Hvorfor? Nå, den er rigtig flot. Er den rigtig flot? Hvorfor er den rigtig flot? Fordi den er blød. Nå. Og hvad med den anden dukke? Den er sort. Hvad med øjnene? At den er pæn, og den er grim. Hvorfor er den grim? Det synes jeg. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Hvad farve øjne har den? Brun. Og den anden? Blå. Hvad synes du er pænest?
blå øjne. Den åbner selv. Hvad for en af de to dukker synes du er den pæneste? Ham her. Hvem? Den her hvide, ikke den her brun. Hvorfor? Fordi han har sort øjne. Han har blå øjne. Hvad for øjne har du? Sort. Alligevel kan jeg ikke... Alligevel kan du ikke hvad? Lige brun. Jeg er selv blevet følelserne her. Hvad for en af de to dukker er pænest? Den her. Hvorfor er det den pæneste? Fordi den er lys. Og jeg kan bedst lide lyse farver. Hvad for en af de to dukker ligner du mest? Den her.